lige bagefter. Ja, det er det. Fischer med indlæg ligger meget fint. Det der på, og lægger der. Tænk på, at den bliver fuldt op. Jeg tror, det er Sanka i anden forsøg. Og lige nu er der ikke særlig godt tilbageløb hos FCK'erne. De hænger lidt fremme, de forskellige spillere. Ja, det er ude med, der kan juste. Måske også Dreyer. Eller udfordrer på Bengtsson. Det er godt. Skarpt træk, han laver det her. Det er godt lavet. Og så kommer udlænding. Han banker den ind. Over ved bagerste stolpe. Kvartberg får scoret igen mod FC København. Det er deres onde hånd efterhånden. Ja, lad os se efter, om ikke der er offside, Carsten, fordi jeg synes alligevel, at den... Lad os se, Kappa, han er over det bagerste område nu. Der bliver den spillet på tværs. Nej, den bliver ophævet af Benson. Ja, jeg tror, det er... Det venter, det er smart. Det er rigtig smart lavet. Kappa kan ikke nå den. Jo, det kan godt. 2-0! Det venter, som bringer midtjyderne på 2-0 med sanden. Det er effektivitet, der er noget, vi ser fra... De forsvarende danske mesterhold. Det lille lop, han laver. Der går ind og laver en pirouette, og spiller den så. Sipper den over. Også Kapper selvfølgelig. Fantastisk, at han kommer først på den bold. Jeg tror, Victor Nielsen undervurderer måske lige situationen lidt. Lad ham smutte indenfor. Det skal han ikke. Han har været målløs i meget, meget lang tid. Evander. 0 mål i 13 kampe for at være helt præcis. Og nu får han altså... puttede sin første scoring ind i den her sæson. Kampen med det er i kombination med, at man også spiller bedre, simpelthen rammer hinanden bedre. Nå ja, fremragende fremløber ham, og lige så god aflevering til Pione Sisto. 3-0. Det er tæt på, at de fuldstændig banker FC København sønder sammen her. Det er mesterligt sat op igen. En Anders Dreyer, så finder han altså med... Videre, godt spillet af Evander. Og så kommer Pione Sisto med en fræk fodsålstæmning, og så sparker han bare sikkert ind i det lange hjørne. Godt spillet af Evander igen. Se en kamp, han er i gang med her. Og Pione Sisto, ja. Men sikkert de tryller Evander. Og der er frustration her. Fischer, jeg tror, han får rødt efter det der. Han har gul i forvejen. Ja, det er sikkert på. Det tredje kamp i fræk, at de bliver reduceret med en mand. Og det er selvfølgelig også tre røde kort i træk. Ja, men der er ikke så meget her. Der kommer altså også ikke engang på bænken, men på tribunen, når de møder Randers næste gang i 3F Superligaen FC København. Det er god bold, den der superbold. Og endnu bedre spillet videre. Karberg der. Jonas Sisto udnytter Blottesen til at score sit andet mål. Og igen den der hurtige opsætning af en målchance, og så bliver der egentlig kikset derinde af Kappe og Kumpadi, men så er det godt, de har. Aflevering, den der i dybden til Kuhl, så løber helt perfekt. Den bliver ikke lukket ned. Kappe, der hele misser. Klogt spillet til Andersson. Det var aflevering.